Vandringsmanden. I Ny Munkegade er der en mand, som hver eneste dag går op og ned ad gaden. Han bærer på en slidt brun skoletaske, som ser ud til at være fyldt med bøger. Han går målbevidst og med lange skridt op ad gaden, og når han kommer til Kaserneboulevarden, vender han om og går ned igen. Tilbage ved Nørre Allé stopper han op, venter et øjeblik, drejer så resolut om på hælene og går op igen. Han begynder 9:00 om morgenen, spiser sin madpakke mellem 12 og halv 1 på bænken ude på gaden foran Samsøgade skole, og fortsætter så vandringen indtil 4:00 om eftermiddagen. Jeg tror ikke, at hans daglige vandring har nogen særlig betydning. Men jeg vil gerne tro, at nogen engang har fået placeret den enlige bænk der halvvejs oppe af Ny Munkegade som en venlighed over for den altid vandrende